En smule downtime, a little R&R. Fik et lille crashkurs in a car. Fik også flyveteori med Diego Cigar. Et anti-crashkurs, var hvad det var. We're trying to find a new job. Det er ikke nemt, for vi er blevet burnt, så folk er lidt beklemt. Ved snak med os, men Alexander han er klar for et møde med en kontakt. Du mister Morningstar. Then we drove downtown. Vi skulle hen på et kontor. Sign noget NDA, flere 100 sider fyldt med ord. Så forhandle løn med en arrogant stod, og det var vi ret dårlige til. So why even bother? It was a job in Amazonas. Finde dyr, I skal tøjle for en bål. Noget gear og et bur til en øjle. Det blev så fedt, det er paid vacation. Som en kanotur på en exotic location. Shadowrun crew, boarding in the fast lane. Shadowrun crew, oh, de vil on a plane. Shadowrun crew, boarding in the fast lane. Shadowrun crew, oh, de vil on a plane. We arriving, men altså tager en tur i byen. Nogen pær til donkey show, sikke et syn. Silver rammer lidt en sprogbarriere. Jeg tror ikke 12 bliver hans nye karriere. Juicy Lucy and Shadowrun crew. Vi møder Dennis nede ved floden. Han har fundet 2 guider. Tupac og Lara virker ikke for kvikke. Tror ikke de er spider. De taler kun skibidi bip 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 bop. Så vi får brug for folk. Så Dennis finder Kevin der kan bruge som tøj. Boarding a bike. Shadowrun crew. We have a lizard at large. Shadowrun crew.